Lørdag morgen, klokken er 5 minutter i 6, og vi er igen kommet til Søldal. Jens og jeg, vi er de eneste, der er her. Vi nyder lidt kaffe til klokken bliver 6, og der var også en lille øre herude. Og Søren skulle komme ind længe. Så havde vi lige hyggelige timer. Så har han godt på det hele mok med hans nætskimmer, hva'? Ja. Jeg har du også fået købt de 5 stykker. Jeg tror, jeg skal have det igen. Ja, den trækker en krop til venstre, og den smutter ned under vandet nu. Når den trækker indad. Trækker den ud af. Og nu tror jeg, at der er fisk på. Jep. Det går fint, Jens. Jeg har net her. Kan du selv? Ja. Ja. Den er på 1,5 kilo. Og sur. Det går da helt vildt i en lille nord. Den skal ikke ligge heroppe. Skal du have hjælp? Det var først kastet over. Det skal være en pæn guldørred. Og du sagde lige, at du ville gå over og tage den guldørred. Jeg tager nettet. Så er en god en. Den er fin, da. Den er også sløv. Ja, jamen, den er fin. Ja. Og hvad er du taget den på? Gul Torben, den løber. Nå. Det er da sådan 2,5 kilo. Ja, den er sgu okay stor. Så. Tak. God, Jens. Tak skal du have. Så du ikke falder. Jeg har en gokker her, du går op på græsbadet. Du får den sgu her. Ja. Så får den sgu lige ind på låget. Ja, det er sgu en fin fisk. Ja. Og så ser vi lige, hvad den har i munden. Den har den her. Det er Pikachu fra toppen af. Den er aldrig kommet fri. Den har sat på taben. Tillykke. Tak. Så står det 1-1. Ja, jeg har den største og den fineste. Nej, ja, endnu. En du kunne se, spot. Hvad? Ja. Jeg har kastet til den mange gange, så blev den simpelthen for galt med hugget. Ja. Og læg den ned. Den er fin. Så har jeg kastet til den mange gange. Ja, den ser godt ud. Ja, men den var fandme sur. Ja, Smuk. der er fandme nogle fine nogen. Ja, det er sgu en okay fisk, det Ja, her. den er flot. Det må vi sige. Der går flere guldørred dernede i hjørnet der. Ja. Det kan være, man skal prøve at give det en chance.
Så der er spotfiskeri efter guldørred. Så står de også inde i åkanterne her. Jeg ser, om vi kan få heldige form på stykker af dem. Kommer jeg lige ind foran den næste. Jeg har 3 herude. Og de ser ud til at være interesseret. Den der hernede, den er hen og kigge flere gange. Jeg tror den er 2,5 kilo. Vi ser om vi kan snyde den. Går til højre nu. Og bliver man ved med at tire dem nok, så skal de nok blive på. Går den ned foran den her. Se hvor vej den går. Den går den her vej. Fylder en guldørred efter. Så, lille fisk. En. Jo, guldørred. Det er små 3 kilo, 2,5 kilo. Og rent spotfiskeri. Og her er mit blink. Den er bevidst lavet for at tage guldørred.